Hej alle sammen. I dag skal vi åbne Pokémon-kort. Jeg fik der Lechonk Evolution Dims. Det her er holographic, tror jeg. Og så er der EX. Jeg har også lige vist den. Nå. Så er der Jumbo-kortet. Og så er vi nået selvfølgelig til kortene. Må vi se, hvad jeg får. Vi starter med Paldean eller Evolve. Jeg kan ikke huske, hvordan det er med den nye sæt her. Jeg tror 1, 2, 3. Det er i hvert fald ikke... Det er den første. Nå. Energy. Stærk. Snover. Fletchling. Voltorb. Calvin, tror jeg. Pincher eller noget. Crocodile. Det er en god Pokémon. Graffidia, tror jeg den hedder. Og her er vores første, tror jeg. Fargiraf. Sling. And, en EX. Det er faktisk ikke så dårligt. På første pakke. Obsidian Flames. Må vi se, hvad vi får. Ja. Og så var det forreste kort først. Basic Energy. Crocodile. Darumaka, tror jeg den hedder. Bisharel. Bounsweet. Poppy from Playtime. Lunala Stone. Daytrix. Tombloop. Pony. And Fonders, desværre. Så går vi til Astral Radiant. Tænk på, hvis jeg får The Paldean. Tror jeg ikke, jeg gør. Her tror jeg, det var 3. Fordi nu er det nogle af de der lidt ældre pakker. 1, 2, 3, 4, ikke? Jo, 4. Og så den bedste til sidst. Sten Energy eller Stærk. Grand. Hisuian Electroid. Gusty Pickaxe. Cypher. Standler. Yama. Hoot. Cricketoad. Ursaring. And Rapidash. Sidste pakke. Obsidian Flames, tror jeg den hedder. Må vi håbe, at jeg får den der Tyranitar. Ups, det kom... I så ikke noget.
komme til at bugte den der redeem card lidt. Den er også lige meget, tænker jeg. Håber vi får noget. Fire Energy. Digit. Rollert. Baldor. Finching. Comment down. Skriv ned i the comments, hvad den her hedder. Kangaskhan. Whiscash. Origus. Sharpedo. And Claydol. Desværre fik vi ikke noget godt. Men her er alle koderne, I kan redeeme. RRL 4ZGT VLJ 4V9. Det var den første. QNR NHRZ 2RZ HDT, det var den anden. YK7 BL4V GQT PD6, det var den 30. TJQ KVMZ NRY 4YK Y, tror jeg. V72 96GQ TR2 RN7. Og tak for i dag. Like og subscribe til min nye channel. Tak for i dag. Hej hej.